Hej gutter. Lige her, der har vi lige en masse, vi vil se fra en gut, der har smidt en del mods op. Det er ikke nye mods, det er redigerede mods, der har fået lidt på detaljehatten og sådan. Dem synes jeg, vi skal prøve at kigge på. Jeg synes, vi skal starte med at kigge på en af hans nyest, MyTaskeren. Det er en Lexion 8900-serien, han har kigget på. Rasmus Larsen, kan I så godt se, det drejer sig om nu? Sådan lige ved første øjekast, så er der jo ikke de store detaljer. Men så alligevel, der er blevet lavet lidt lir. Der er kommet gule sidemarkeringslamper. Der er kommet fjernlyksprojektører foran, som i hvert fald er noget, jeg bryder mig rigtig godt om. Der er kommet LED-lys ned af den side. Og så har han lavet V-mønstret over bagpå, rundt om Lexionen, med LED-lys også. Jeg synes, vi skal se den i marken. Jeg synes, vi skal se, hvordan det ser ud. Jeg synes, vi skal se, hvordan det ser ud, når det er mørkt. Så vi prøver lige nogle ting med den her. Jeg er til at lease den, finder et skærebord til den, så vi lige kan se, hvordan tingene ser ud. Og jeg har egentlig en håndfuld af hans ting med herinde, som vi lige skal kigge på. Vi er nået op i shoppen op til MyTaskeren, som vi lige bare lige hurtigt vil kigge rundt om. Lygteren sidder der. Sidemarkeringslamper med gul der. Det burde da egentlig være fra fabrikken af. Og V-mønstret herovre bagpå med LED. Lad os se, hvordan det ser ud, når vi får det tændt her i dagslyset. Vi ligger lige ud her foran med at kigge, og der er selvfølgelig ring i LED-forlygteren også, der det ser pisse godt ud. Det er gul lys på siden. Det ser temmelig godt ud. Og så har vi V-mønstre, der bærer i med rødt lys. Det er sgu en fed detalje, det må jeg sige. Vi prøver at tage og fyre kamelen af, lige sætter en lige stykke korn herovre. Bare fordi vi lige vil se, hvordan det hele det ser ud. Vi fiser lige over på den anden side af vejen og tester den her. Der er bad boy. Så vil vi lige have spurgt frem i tiden, så vi lige alle sammen kan se, hvordan det egentlig ser ud, når der er mørkt. Med alt det der gejl, han har lavet. Det er ikke så heldigt, det jeg lavede der. Nå da, vi rykker. Det går jeg da ud af. Ja, må jeg sige til det. Det er jo bare som den standard. Men vi kan lige tjekke alle ting, de virker her i skælder, mens at der er lyst. Der har vi alle lyser. Arbejdslyser. Nitteren larmer gevaldigt godt. Og så tænkte jeg, at vi skal trykke Ctrl F for at få det lange lys på. Sådan. Der er der altså rigtig godt med lys på. Vi stopper lige hurtigt her, og så skruer vi lige tiden fast forward, så vi kan få den at se i mørket. Det ser nok lidt gejlere ud, det her. Der er kommet mørket til, og jeg har lige lagt mærke til en detalje derovre på foderstofbygningen, at der er røde lys, der blinker på toppen. Det har jeg sgu ikke lige set før. Men nu er det Rasmus' MyTasker. Allerede der ser det jo ret bæst ud. Sidemarkeringslamper og det røde V bagpå, det ser helt fedt ud. Det gør det altså. Der er også bare at sætte lys mere, så fik vi lys bagud. Vi fik lys fremad, og med blus på jo. Og så har vi jo lige den fede her. Ctrl F. Så har vi altså lige pludselig lyskrejle derude. Prøv at se. Som vi ikke havde før. Det ser nu helt godt ud. Sætter du den over på højre, så vælger de desværre at slukke på det lange lys. Det er lidt ærgerligt, at man ikke kan komme ud over den feature. Så at når man kører med højre helmer, at man så også kan køre med de kan køre med alt lys og tændt, man har sat på sin traktor. Man kunne håbe på, at der var en eller anden, der havde et lidt ekspertise af det, og måske kunne lave et mod, så de rent faktisk kunne finde ud af at køre med det. Vi har flere ting, vi skal se for Rasmus lige nu, og det kan vi lige tage og finde frem, fordi at han har sendt en masse ting ud, og jeg har egentlig valgt lige at
smidt 3 eller 4 af dem i en map her. Jeg tror, det er 3 i en video, så vi lige har set, hvad han har gang i. I det her tilfælde, der har han rodet med en New Holland T8 også, som har fået et bitte pift ifølge nogle lygter på taget, som i min verden også virker på den rigtige måde. Og vi har nogle ordentlige skøjter på den her. Den har fået lidt sidemarkeringslir og noget. Og det tror jeg faktisk, den har fået på begge sider. Det håber jeg. Godt med brede dækkeren. Så vil vi lige prøve den. Og den nakker vi lige sammen med en vogn, som er kommet, som jeg egentlig også synes er rigtig fin. Vi er nået over til vores T8 her, og grunden til, at jeg lige bliver i mørke, det er, fordi der også er lavet lys på den. Så er der gang i T8'eren. Lad os se. Bum bum der. LED i lygteren i taget. Desværre ingen sidemarkeringer på højre side. Det kan vi håbe, det kommer. Det synes jeg, når man laver det der, så synes jeg, man skal have på begge sider, om det er i den virkelige verden, eller det er herinde. Lad os lige prøve at spænde for den vogn her og få noget lys på. Det er nemlig også en modded vogn, der er kommet. Vi kan prøve at gå ind her. Vi kan lige prøve at finde den, mens vi venter på majtaskeren for at læse på. Den er her, Oracle. Og I kan vælge den sådan her. 8500 liter. Den kan tage 5, eller den hedder 8500. Den kan tage sten også i den størrelse. 8,5 kubikmeter der også. Så kan du få den med en kapacitet på 18.000 liter til at køre lidt korn i og noget. Så kan du få den som til træ. Det er sådan en campingvogn, der kan alting. Og så kan du få med græssider til, så du kan spænde bagved. Måske efter en snitter, det ved jeg ikke, eftersom den er åben på den måde. Det må vi lige se på. Og så er vi tilbage ved det, og så kan du sætte et skab nedenunder den. Værktøjskab. Og så har du 2 farver at vælge den imellem. Men det var nu ikke det, vi skulle. Nu skal vi over til vores majtasker og kig. Og prøve at have opfyldt den her. Hans T8'er der, den står jo også med lidt lir. Som sagt i de gule lamper. Alt det her inde er jo selvfølgelig standard. Egentlig ganske pæn traktor. Stor traktor. Han har lavet lidt bord ind i den og sådan nogle detaljer. Det er fed, man gør det. Skal vi lige se, hvordan den ser ud, fordi det er også en Ctrl-F med det lange lys, kan I se. Så er der altså lige pludselig også blus på drengen. Men Ctrl-F igen for at få fjernlys på. Jeg synes, det er en rigtig fed detalje, at folk er begyndt på det og få det kørt derovre. Lad os se, hvordan den fungerer, den her vogn. Og som sagt, det er jo egentlig mere for lige at teste Rasmus' køretøjer her. T8'eren, den står jo ganske godt her ved siden af klassen. Og som I kan se, vognen, den er ikke for stor i de forhold, vi kører her. Men den er her dog. Det er nok lige, hvad den kan fylde den i et hug, tænker jeg. Og vi venter. Den ser godt ud til 8'eren, den kan han godt være stolt af. De sidder simpelthen fantastisk, de lamper der. Der er ikke noget der. Der er edderbrøler med godt med blus på. Højfærskeren suser også bare derude af med fulde gardiner. Der er også lige være nogen at se, vi rigtig kan se. Vi slukker lige det hele. Så vil vi bare tænde almindelig nærlys. Og fjernløs. Jamen, se lige, hvor det kan. Fine traktor. Den kunne jeg godt forestille mig, den kunne flytte ind til mig, den her. Vi vil stoppe med at kigge for det. Det var vognen, traktoren og majtaskeren. Så har vi lige en ting mere. Og Rasmus, hvis I kigger på, ikke fordi der er mange ting, men der er lige 3, jeg har pillet ud her. Og det er New Holland ting mere, vi lige finder frem over i shoppen. Rasmus, han har nemlig været ved at kigge på New Holland-snitteren. Og som I kan se allerede her på billedet på hjulen, det der, det ser jo aldeles forfærdeligt ud, Jens. Men se det her over, det ligner jo noget. Lad os prøve at kigge på den. Det er FR-serien 780'eren. Og
Han piller lidt ved, kan man se. Jeg ved ikke, om han har BKT-dækken. Det er nok de standard, der er sådan der. Lad os se. Jeg har lidt på fornemmelsen. Det kan være Michelin-dækken, han måske har kigget lidt på. Det kan godt ske. Det måske er de standard. Det tør jeg ikke at sige. Men vi kan i hvert fald sætte dem her under som brede hjul. Og som I kan se, så har han leget lidt her med lidt fjernlys på den også. Hvilket er noget, vi godt kan lide, fordi vi mangler fjernlys. Om han har pillet ved andre detaljer, uover der lige er kommet LED-lys på bagenden af snitteren. Det må vi se, når vi lige får den ud i mørket her. Så vil vi prøve at spænde den for den der fine onkelvogn der, og så vil vi prøve at snitte et græs med den med et helsatsbord, for bare lige at se, hvad han har lavet ved den. Så den tager vi altså også lige i mørke, den her. Vi har snitteren stående så i det mørke. Vi vil prøve lige at slå i gang i den. Yes, yes. Godt med lier på bagenden. Og store hummelbi i blå øjne fremad. Så er vi i gang i arbejdslyset. Det er nok lidt forkert. Det lige. Der er i hvert fald en fejl her, for den bliver ikke lys i hans lamper der. Se det, Rasmus. Der er en fejl, når du tænder her. Det er de to der, der kommer først. Der på siden. Det er ikke for at være kritisk. Det er bare, det er en lille fejl. Ekstremt meget lys i dem, og så kommer arbejdslyset så der. Og så har vi Ctrl-F. Bum. For at få liv i de sidste. Og de giver altså jævn godt lys derude foran. Vi prøver lige at se, om vi kan få på den vogn her. Og så tager vi lige forsøg og ser, om vi kan. Det kan vi selvfølgelig ikke. Det var sådan set. Det kunne vi. Der er ikke meget lys i de her arbejdslamper bag i. Ja. Og det virker jo som fod i hose. Den gnasker vores korn. Vi vil lige prøve den i fuld dagslys. Vi vil prøve den med den her onkelvogn her. Og så prøve at se om. Hov, lukker vi den op. Hvordan det hænger sammen. Vi lige kan se snitteren i fuld vi gør her. Vi prøver lige at fylde vognen og se, om den overhovedet vil lade sig ind i sådan en silo her. Jeg tasker lige en silo her samme årsag. Det ser altså jævnt godt ud det her, når man tager korn med det. Og husk, at det her skærebord og kæmper, det kan du bruge altså i den virkelige verden også. Der kan du der kan du simpelthen tage korn, der står op med det også, og at hele sædet er altså noget, hvis ikke det ligger ned. Personligt har jeg selv snittet hvede på roden og bygget med sådan et, og det går fantastisk godt. Det skal selvfølgelig bare ikke ligge for meget med. Da du kommer under, og du ved, hvis det er sådan lidt sammen, så er det ingen problem. For det er altså rigtig fedt i farmen her også, at I har fået lavet, så du kan tage det med sådan et bord. Og det giver lidt mere end de der helsatsskærebord, der kun er på 6 meter, hvor vi kan køre med 9 meter i stedet for her. Det er altså lige en kendes sjovere, for udbyttet er knap så højt, hvis vi er majsen. Så skal man køre så længe ved siden af. Vi kører bare lige op til det hjørne her, så ser hvordan den vogn den reagerer herovre. Og så vil vi ellers sige tak til Rasmus Larsen for at teste hans mods. Og Rasmus, hvis du ser videoen selv, så håber jeg, at du udbedrer de ting, der er på FR'en, fordi så det er altså et rigtig, rigtig fedt køretøj. Det kan vi. Sådan. Det har den ingen problem med, den her vogn heller også, og den har god lydanimation også. Så. Og synes man ikke er med, så vil vi lige prøve den her gule, fine Rasmus Larsen snitter med helsatsskærebordet fra Capella, og det kan han altså også køre med lige så fint. Og vi er jo at fylde i den der fine vogn der.
Og det vil vi også lige se, hvordan det ser ud i dagslys, men har jeg nær sagt i nattelys. Jamen, det ser vældig godt ud. Jeg kan lige få bagsmækken til at lukke på den der ved det fine vogn. Men det var også bare lige for, at I skulle kunne se, at det virker altså fint med hele taget sporet også, som man også kan tage korn og sager med. Så der er sgu så meget andet at sige til den, hvis Rasmus han lige får lavet lyset på den. Så det er perfekt. Jamen, der har vi rigtig fede mod her fra New Holland. Og som et lille forsøg, så vil jeg lige teste, at man kan altså tage det der sorghum også og snit, hvor man simpelthen bare tager toppen, ligesom hvis man ribbehøster, og laver det i foragefoder, eller til silage. Så med det sagt, så er det vist gennemgangen af de fire mods her. Jeg kommer selvfølgelig komplet op med links til majtasker, snitter, traktor og vognen. Og de kommer til at stå i descriptionen hernede under, så I kan altid hente dem der. Og dernæst kan I hente dem ind under mods udgivelser inde på min Discord server. Så alt det, jeg har adgang til at dele videre, det kan I finde der. Og igen, kig i descriptionen nedenunder videoen, så finder I linken til alt det, der er frigivet til at hente. Og igen, det var for I lige kunne se, at den her type sorghum, græsen der, den kan I altså også lave til silage og blande sammen med det andet, så længe I bare tager det med til hele taget spor. Så sådan er det. Tak for den her gang, gutter. Det bliver en lidt lang video, men det må I leve med. Det var bare lige at komme igennem nogle af alle de her fine nye mods. Tak for den her gang.